Folket fik et frygteligt chok. Det skønne dag, fik bare lidt mere end nok. Ekstrasprøjten skrev, at han blev 17 år. Slikke far og mor deres sår. Spil op til fast og dans. På deres røde plads. Den der tid, som bliver til en flov. Og i samvittigheden visker ho ho. Fyld op, det hele er fjord. Fiffidom. Det hele skal være lidt sjovt. Og det skal det.